Men hvor får lige altid på næste gang? Så i sådan en klasse her. Det der jomster den første dag, det var helt forfærdeligt. Det første dag. Der er mange minutter, der har en chance på. Det kan se, så bliver far med. Hvad er det for en den der? Efter kommer op. Han er efter Michael Hansen. Store fisk med der. Ja, det synes jeg også. Jeg tænkte også lige, at vi kan som er efter på toppen og med Skal jeg se her? Skal jeg spise det? Kan det filme med min datter, for jeg har ødelagt det. Det kommer som nummer 25 til Cassandra Husmann i Norge. Cassandra Husmann i Norge. Kjempeflott. Hvis det går, så trykker du bare på den. Jeg synes, at noget blandt du sagde. Tak, tusind tak. Du sagde da, at den ikke var så